Hej, jeg hedder Bent, og i dag, der har Erik Bergwijn med mig til at optage noget kastspil. I dag, så skal vi lave vores eget kjole, sammen med Barbie. Er hun ikke en sexet motherfucker? No! Vil jeg høre musikken? Det vil jeg ikke. Det var smertefyldt at høre på. Så, hvad vil vi lave? Jeg har ingen idé om, hvordan det her spil virker, men lad os prøve. Den er perfekt til mig. Yes. Nej, vi vælger den her. God. No, this one. No, this one. Det her, det tager vi bagefter. Vi vil først tage den her. It's saving for Christ's sake. Sådan der. Perfekt. Ej, vi skal næsten... Yeah, det ser godt ud. Gør det? Yes, I think so, yes. Det skal jeg vide. Perfekt. Så tager vi... Skal det være rødt? No, I want that one. Because it suits Barbie. Barbie er sexet. Så går vi over til næste. Hvad skal den farve være? Den skal være gul. Det kan hun godt lide, nemlig. Barbie er en motherfucker. Yes. Så vil vi gerne have det her, fordi det synes jeg er hot. It should be purple. Purple. Det er smukt. Oh, yes. Og så skal man have den her nedenunder. Hvad fanden skal jeg nu? Se, det der. That's a belt. Det er for pels. Det er mere noget for hende. Yes. Afkort. Afkort. Nu vil vi have været skænpunktet. Kan vi ikke få den mere? Ej, det synes jeg er unfair. Jeg vil gerne se noget mere ben. Nå. Ærme. Yeah, like it. Yes. Og så skal den være sådan her. Så den her. Det er for en. Det skal ikke lade være trakte, som hvis det var en hund, der havde fået opkastsystem. Sådan der. Nu er det bare smukt. Ja. Og cut. Ja. Og cut. Perfekt. That's just ugly. Okay. Så prøver vi med det her i stedet. Nej, ved du hvad? Sådan der. Ja, yeah, yes. Nu er det en god kjole til alle mænd. Okay. Garn. Hvorfor skulle man have det på? I don't know. To blow your nose? Der. Ja. Yeah. Den her. Nej. Den her. Nej. Den her. Nej. Den her. Yeah. Yes. Hvad er det ellers? I want it that way. I want it that way. No, I want that butterfly on. Oh, there it is. It is on? It is on. Så, nu har vi Kevin on. Ja, det kan jeg. You spin me right round, baby, right round. Like a wiggle, baby, right round, right round. Jeg synes, det er fint, det der. Ja, yeah, me too. Oh. Oh my goodness! Jeg gider ikke engang sætte kjolen på endnu. Vi skal lige se Barbie 2 skøder. Hun har ædret med min lille røv alligevel. Nå, først skoene. Fordi jeg tager altså sko på først. Jeg tror, de her fungerer bedre. Ej. De her fungerer bedre. Ej. Skal jeg sætte dem over? Sådan her sætter jeg mine sko normalt. Ja. Yeah. Tænk, hun kunne selv finde ud af at sætte dem på. Hvad det er? I give mom. Yes. Hvad fanden er det? Oh, it's like, what's it called? Nej, jeg vil have begge to på. Nej. Kan jeg sætte den her på så? Nej, jeg vil have begge to på. Okay. Og så er kjolen. Nej. Ah, that's cool. Det er sexet. Og så tager vi den her på igen. Så, nu er en pirat. It's called a kyse. A kyse? A kyse. Sådan der. Jeg ved, hvad vi gør. Vi smider alt hendes andet tøj ud. Jo. Så, lad os se show. Det var eddermame det mest søde show, der eksisterer. You are not alone. I am here with you. Come on, sing. Jeg kan ikke synge. Yes, you can. Skal vi høre musikken igen? Ja. Yeah. Nej. Ah, come on. Ja.
Det var den der video med Barbie. Vi finder endnu en lige om et par dage. Oh no. Oh god.